Gratisevent med Jesper Buch. Bliv med, bliv klog, bliv ekstra smuk. Rig nok til at købe et ekstra hus. Få en investering i Løvens Hul. Bor du i Gribskov Kommune? Er du til erhvervsdrivende og temmelig cool? Vil du med ud og møde nogle andre som dig? Så er der workshops, hvor alle kan lege. 23. marts i Gilleleje. Servicemeddelelse, alle bedes med ind på Tinkrup Strandvej 8A. Vent lidt, ho! Hvem er vi? Mere interessant. Hvem er I? Vi kan godt være sjove, men det er ikke for sjov. Men I får det gratis. Business og pleasure, frokost i parties. Lidt ligesom Just Eat, oplagt og praktisk. Så har jeg sagt det. Kom med dit input, vi står for party. Digitalisering, grøn optimering. Det er et godt køb, det er min vurdering. Lover det hele, bliver en virkelig fed. Man skulle næsten ikke tro, at det var virkelighed. Men kom og se for dig selv med din virksomhed. Vent lidt, ho! Hvem er vi? Mere interessant, hvem er I? Vi kan godt være sjove, men det er ikke for sjovt. Det vi søger her i dag, det er Gribskov DNA. Gribskov Erhvervsråd, Erhvervsråd i Gribskov. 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 Gribskov Erhvervsråd.